Nå, det er sådan, man tænkte. Yes, goddag. Jeg bor i telt i en kendt YouTuber-stue. Og tænde noget lys. Åh, ja. Yes, beklager. Jeg er ikke vant til at bruge det her kamera. Jeg har fået lov til at sætte et telt op i en kendt YouTuber-stue. Og han sagde, at jeg bare skulle optage noget video på det her kamera, fordi han skulle have noget indhold til hans YouTube-kanal. Yes, jeg ved ikke, hvad YouTube er for noget. Nej, jeg mødte den underlige mand, og han sagde, at jeg skulle bare slå telt op i hans stue. Mod at jeg optager noget video i hans hjem, fordi han sagde noget, at han skulle have content eller et eller andet, han snakker om. Noget indhold i hans liv eller på hans YouTube-kanal. Så jeg kan få set mit telt nu og høre mig hjemme. Hallo? Hallo? Er der nogen hjemme? Nej, det ved jeg ikke. Jeg synes, som om han ikke er her. Hallo? Er der nogen? Hallo? Nej, der er ikke nogen lige her. Yes. Men det er så mit telt. Det ser ikke ud, som om han er hjemme nu. Men han sagde bare, at jeg skulle føle mig hjemme. Så lad os få noget lys ind her. Og det er heldigvis lidt noget køligere dag. Det har simpelthen været så varmt at ligge i hedebølge. Ude for at jeg vågnede hver dag i over, hvad som savner sig selv her. Så han holder op, har det godt nok rodet her. Yes, men han virker, han er lidt underlig, men han virker flink nok. Jeg har lovet, jeg må ikke sige, hvem der er. Jeg skal bare optage noget video, og så kan han få sådan noget content eller noget andet på hans kanal. Og jeg lover, jeg må ikke røre hans computer og sådan nogle ting. Når han ikke er der. Men jeg skulle bare lade som om, at jeg er hjemme. Jeg lige vågne op og sagde, at hvis jeg har lyst til at drikke noget, skulle jeg bare gøre det. Og der står sprut her. Jeg har ikke lige lyst til nu. Der er noget dansk vand et eller andet sted. Så der er sådan lidt fugt. Jeg synes, vi skal åbne. Der er lidt sådan lummer, det han siger. Det lugter ikke sådan, men man kan godt mærke, at der er en gammel mand, der bor herinde her. Der er ikke sådan lige måske går i bad for meget for tit. Der er ikke der sådan lugter, men der er godt, der bor en eller anden herinde, kan man godt lugte. Så der er lige åbent lidt der. Sådan der er det, når man kommer ind i andres hjem. Man kan altid lugte, folk lugter forskelligt. Så. Nå, men der står et rent glas her, så det låner lige hans glas. Han sagde, jeg bare skulle følge mig hjemme, så. Så tager han lige noget, han stadig gør der. Yes, han sagde, at jeg må ikke sige, hvor jeg hedder, og hvor jeg bor og sådan ting, fordi det er på noget YouTube, der skulle være en masse tossede, jeg ved ikke, hvad det er for noget YouTube, der skulle være en masse tossede mennesker derude, som måske ikke sige, hvad man er, og hvor man bor henne og sådan. Yes, jeg ved ikke, hvordan man laver sådan noget video her, han sagde bare, at jeg skulle holde op i hånden, og så skal jeg kigge ind i kameraet her. Men det er mit telt her, nu. Og det er altså bedre end at ligge udenfor, der er det. Og så har jeg stillet mit bagage herhen. Og på bordet, yes. Jeg skal på toilettet, det må jeg ikke filme. Yes, kut.